Hvem vil dog gøre det her? Mors far? Det er helt tilgørende. Jeg ved det ikke. Men jeg må finde den, der har gjort det, og hævne mig. Jeg tager far med og smider ham i skraldespanden. Pas på dig selv, mand. Du er fandme tung, far. Men det var sgu godt. Nogle år med dig. Vi kører lige hen med dig i skraldespanden, før vi hævner os. Nu tager jeg hen og hævner mig på ham. Han har en mark i nærheden. Det skal nok blive godt, det her. Først skal du i skraldespand. Farvel, far. Nu skal jeg ud og hævne mig. Jeg skal ud på hans mark. Marken ligger den her vej. Jeg kan se marken. Nu kan jeg også se ham. Han står og høster korn. Nu er det hans tur til at blive dræbt. Kom herud. Jeg skal tale med dig. Hvad er der? Du har dræbt min far, og det skal du bede for. Dø. Nu skal jeg hen og se din datter. Hej. Hej, vil du indenfor? Ja. Vil du have noget kaffe? Ja. Hvad var det, du ville snakke med mig om? Jeg har dræbt din far, Hvorfor det? fordi han havde dræbt min far. Ah. Makes sense? Nu rejser vi væk, og vi skal elske hinanden for evigt, Lone.